Kære nye medarbejdere, mit navn er Brian Bech-Nielsen, og jeg er rektor på Aarhus Universitet. På vegne af hele universitetsledelsen vil jeg gerne byde dig et hjerteligt velkommen til Aarhus Universitet. I forlængelse heraf vil jeg også gerne takke dig mange gange for at have valgt at skulle udøve dit arbejde hos os. Et universitet består af dedikerede, kreative medarbejdere, og det er altid en glæde, når nogen vælger at slutte sig til os. Og det gælder jo ligegyldigt, om man er en del af det videnskabelige personale eller det tekniske, administrative personale. Alle spiller sammen her med henblik på at få universitetet til at fungere så godt som overhovedet muligt. Og universitetet er en vigtig organisation. Vi sætter et stort aftryk på det samfund, som vi er en del af. Og vi har den store fornøjelse at være med til at lære unge mennesker at putte noget ind imellem ørerne på sig selv. Det er jo den egentlige værdi, som vi giver til hele det danske samfund. Universitetet er også en meget, meget stor organisation. Jeg gætter på, at det kan virke overvældende, når du kommer hertil. Men i første omgang vil jeg anbefale, at du sætter dig godt ind i og får talt godt med dine nye kolleger på den enhed, hvor du skal arbejde. Og så sidenhen prøver at sprede din interesse ud. Og så møder nogle af de fantastiske kolleger, som også findes på alle de andre institutter og enheder og kontorer rundt omkring på vores store, dejlige universitet. Der skal i hvert fald ikke herske nogen tvivl om, at vi er meget glade for, at du har valgt at arbejde for os. Hjertelig velkommen.